Hej Troels. Hej. Her er din opgave. Her er din opgave. Tak, Troels. Prøven den starter nu. I har 2 timer til at gøre det færdigt. Ja. Tak Troels. Prøven den er færdig nu. Ja. Tak. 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 Så er det nu? Ja, jeg skal spændende. Ja, det kan man sige. Hvad skal du så efter sommeren? Altså, min drøm er jo egentlig at studere til læge. Er det snydt til det? Altså, det håber jeg. Det afhænger godt af den her prøve. Nå, okay. Ja. Jeg er også min. Jeg håber virkelig på det bedste. Jeg vil også godt tænke mig at være læge. Ja, jeg synes det er spændende. Så. Og der er sådan en figur over i biologi. Jeg prøver lige 2 sekunder. Ja. Hey! Hey. Jeg har lige her på USB-stik. Nice. Sådan. Sådan. Jeg tror, det kommer. Sådan. Ja. Skal vi... Det er jo mega let. Ja, det er den her. Hvor? Nej, det er så ikke. Nej, jeg skal der. Nej. Du er fucking lort. Nej, beløn. Den her. Nej. Hvad, det er det jo! Nej, det gør man jo. Okay, prøv at se her. Jeg starter jo altid med at tage ryggen på to. Du er sgu da fucking god til det der. Ja. Det ved jeg godt. Hans arm er jo helt. Her. Værsgo. Så, tak til os. Skal jeg ikke godt? Ja, det gør det bare. Kom. Ja. Nej. Hvad så? Jeg fik kun 4. Hvad? Kan du ikke komme ind på studiet så, eller hvad? Jeg skulle mindst have 7. Ja, fuck, hvad hedder mand. Ja, det er sådan. Så skal vi jo bare tage til en prøve, eller hvad? Det må vi gøre. Ja. Hvad fik du da? Det er godt. Ja, det er jeg sgu ked af. Skal vi gå? Ej, Asger, hvad fanden? Hvad laver du her? Hvad stod du prøven der fra... Hvad fanden det er lang tid siden? Ja, 30 år det siden? må sige. Altså, nej. Det gør sgu ikke. Hvad laver du så?
her, blandt andet. Mit nye job. Ja, okay. Okay, så man tager det. Altså, jeg har lidt småpenge her, så du lige kan få sådan drikkepenge. For den dejlige tid, vi havde i gymnasiet sammen. Bare lige tage dem. Men det er jo dollars. Nej, for fanden. Når man lever det søde liv og rejser så meget, som jeg gør, så kan man sgu ikke snart have brugt det. Hvilket det er penge, jeg gerne nok have. Ses. Ja.